spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Tillykke med sejren, Per. Men det holdt lidt hårdt til slut. Hvad sker der? Er der gummiarm? Ja, det må jeg nok indrømme, der var. Det var en vigtig kamp, og der var meget på spil og sådan noget. Så bliver det sådan, at spillet var ikke specielt kønt, men vi er glade for, at vi har vundet. Det skal jeg ikke lade skyde på. Hvad bliver afgørende i det? Det bliver nok afgørende, at vi har måske lidt flere centimeter med os på de rigtige tidspunkter. Du får et mål på Morten Gren, det første i sæsonen. Hvordan var det for stemningen ude på bænken? Det kunne man både se og høre, og Morten han smilte også lidt, da han kom ud. Han var godt klar over, at det var lidt specielt med det første mål. Men det er, tror jeg, psykologisk kan betyde ret meget. Altså, det er som om måske også, selvom vi står og griner lidt mere, så kan det godt være, at der er nogle ting også, der løsner. Jeg synes, han gjorde et godt arbejde i dag på defensiven, og det er jo faktisk det, han er bedst til. Det skal vi også bruge ham til. Så må det fremad, det må komme hen ad vejen. Nu bliver jeg nødt til at høre dig. Har du nogensinde været med til at spille tre kampe i træk, hvor der har været dømt straffeslag i Alta? Nej, det vil jeg sige, at der sker noget nyt hvert år. Sådan er det jo. Og det er jo så rart, at vi i hvert fald på de sidste to straffer, der har været, sat dem ind. Så det er rigtig fint. Tak skal du have. Anders, en tiltrængt sejr i dag over Herlev. Du må være godt tilfreds. Ja, det var rigtig godt. Vi har haft lidt op og ned de seneste matcherne. Vi har ikke spillet som vi velat, men alt er skønt at vinde, specielt mod når man møter derbymatch her i København. Nu havde vi kaptajn Joachim Holt Møller tilbage. Hvor stor forskel gør det? Men det er en oerhørt trygghet. En leder i truppen, både på isen og i omklædningsrummet, som bidrar med mycket, så det är viktigt för framförallt alla, men de unga också. Hvordan føler du af backparne? Er det et problem at skal skifte rundt i backparne, eller var det dem, man fandt i dag? Nej, det har vi fået gjort hele året, så det er ingen nyhet. Men vi er bare glade, at han kommer, og sen at vi får byta. Det behøves også, når vi ikke vinner matchen, så behøver vi teste lidt nyt. Nu kommer der til snart at komme en kamp, hvor I har tre meget rutinerede spillere, med, når Drew forhåbentlig også snart kommer tilbage. Er det lige præcis det, der kan komme til at løfte? Det hoppas jeg. Det tror jeg hoppas. Inden for sæsonen trodde man mycket på dem og at de kan bidra, så det kommer nog at ske også. Men først er det en vigtig match i morgen, då Sverige med til Danmark og skal spille fotboll. Ja, det er rigtigt. Hvordan kommer det til at gå? Det kommer at gå også op i Stockholm. Okay, tak skal du have. Tak. Hej. Tillykke med sejren, Joachim. Endelig fik du comeback for Rungsted efter et par måneders fravær. Hvordan var det? Ja, men det var da dejligt, når vi kunne vinde her på hjemmebane. Jeg mener, vi har været lidt træt i tredje periode, men det forhåbentlig kommer det her lige så stille og roligt. Jeg vil sige, derfra hvor jeg sad, var det svært at se, at du havde været ude for to måneder. Hvordan føltes det for dig selv, Vanni? Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, det var lidt svært. Kugomgangen var lidt langsommere, end det plejer at være. Jeg synes, jeg skal lige vende mig til det går lidt hurtigt herude til kampen. Så det kan godt blive bedre, men jeg synes alt i alt, at det var okay. Og jeg lavede i hvert fald ikke nogen store fuck-ups, så det var også fint. Hvad føler du, der afgør kampen? Ja, jeg føler lidt, at vi scorer på nogle vigtige tidspunkter. Altså, vi scorer, mens vi er i undertal, og de fører 1-0 og har powerplay, og måske scorer de til 2-0. Så går vi ned, og Jonas laver et flot mål til 1-1, og så får vi lidt momentum og scorer til 2-1. Og man kan sige, at 3-1-målet er også vigtigt, hvor vi ligesom bliver presset lidt ned, og Herlev er meget i vores zone, og så står vi en kontra og tager lidt pludselig af dem. Så det var nok det. Og så fik Morten Gren endelig hul på målbyen. Ja, det var rigtig dejligt at se. Altså, og man kunne se ude på boksen, at det var noget, alle synes om. Jeg vil sige, vi har alle sammen følt med Morten, og han har haft en svær periode her, men har blivet ved med at tro på ham, og det er bare et spørgsmål om tid. Altså, klasse fornægter sig ikke, og det er bare dejligt at se ham få hul på byen, så håber vi, at han følger op på fredag. Tak skal du have.